Hej sammen, Axel her, også kendt som Den Danskeren, og velkommen til Battlefield V-betaen. I denne omgang, der spiller jeg sammen med Japs, Kazu og Bjørnen, og vi spiller på Narvik i Conquest Game Mode. Jeg løber Assault og spiller med stormgeværen 44, som jeg har puttet dejligt sigtekorn på og opgraderet en lille smule, så den er nemmere at styre. Jeg håber virkelig, I kan lide videoen. I den her video, der synes jeg virkelig, vi viser, hvordan en gruppe venner, der spiller sammen, virkelig kan styre spillet skam og spille rigtig godt sammen og hjælpe hinanden med de nye body revives og bringe vores hold til sejr. Husk at give videoen et like og subscribe. Enjoy! Endelig den ammunitionskasse på det her punkt. Okay. Dernede er der en. Oh. Kampvogner. Nak den. Jeg fik den. Lol, lige ved det, jo. Jeg har nakket kampvognen, jeg får det op, Japs. Body revive. For my body. Pas på, der er fjender ud over alt. Jeg kan ikke noget. Ej, jeg er nede. Og jeg er død helt. Og lad os godt forsøgt. Og jeg spawner på Japs. Hvis jeg kan. Ja, jeg tror bare, jeg killer mig selv her, fordi så ikke så... Jeg spawner ind. Ved I hvor de er henne? Over det hele. 42. Fuck. Bjørn, jeg får det op. Tak. Det er et vildt gamble det her. Jeg tror jeg bliver skudt nu. Nej, det gør sgu ikke. Filt. De er huset her til højre for os. Og der er også en ovenpå, tror jeg. Og det var en vind. Jeg tror også de er ovenpå heroppe. Jeg har sgu det ikke. Åh, der lå en der. Åh, oh, det er så vildt ud. Kæft, det lagger det sgu her. Jeg får det op. Der er en ovenpå, det hvor jeg lagde det. Igen. Hvad er det? Der var en nedenunder der. For helvede. Okay, den her kamp er godt nok lidt kaotisk, for at sige det mildt. Det er sådan spillet test, man. Fik ham ud. Okay, jeg skal bruge noget liv nu. Løb over og tage med, ikke? Og ammunition for den sags skyld. Okay, vi har sikret den her. Lad os presse mod A. Oh. Jeg skal bare lige hente noget ammunition her. Hvorfor må jeg ikke tage noget? Hvis du er fuld, så... Det har jeg ikke. Ammunitionen er nede den anden ende. Presser frem mod. For mig det går forkert. Jamen det er det, jeg tilstod til at prøve at tage ammunition for en medic kasse. Gør du ikke? Jo. Okay. Okay, jeg er henne på godt. A nu. Okay, der var en der. Øj, når man... Altså, når man lige får... brugt det helt rigtigt her. Oh fuck. Kampen var noget højere. Ja. Eller en eller anden AT. Og der er også... Ej, jeg er død. Hvor fanden er en sniper? De var fjender over det hele, det der område der. Vi var slet ikke nok. Og der er medic i nærheden. Åh, hvis jeg bliver revivet nu, så bliver jeg glad. Yes, jeg bliver revivet. Var det vildt. Ah, fuck. Løb.
Spawn midt, ikke? Og jeg har sgu da selvfeel. Rigtig. Skal også bruge ammo, det der så. Ikke rigtig noget af. Der er fjender oppe. Åh, jeg fik ham. Kom her med, kom med der, Doc. Doc. Jeg kommer, ja. Jeg er bare lav på liv. Jeg bliver nødt til wow, at løbe. Så tror jeg, det er en fjende, så er det en snemand. Lol, en snemand? Ja. Der er en fjende heroppe af Japst. Ja, der er også sniper. Og jeg kunne have rivet dig, men... Jeg har ikke gjort noget. Nå, okay, så var du helt løden. Der er sådan en bug med, hvis man... Er der en sniper her? Bjørnen? Ej, altså, hvad sker der? Jeg var lige kommet op til dig, Bjørnen, og så kan jeg ikke revive dig. Jeg kan bare blive der, så... Jamen, der var en sniper, og så havde han lagt mine, og så gik jeg ind i mig, og så døde begge to. Det er standard. Lol. Hvorfor? Nå, nu døde jeg igen. Jeg skød seriøst, det er direkte headshot, og så døde han ikke. Help me. Tak. Okay, sidste skud her. Okay, der er to snipers ude, jeg markerer dem. Åh, okay, det gør jeg så ikke, de nakkede mig. Tak for det. Jeg håber ikke, du kan blive ramt udefra, det tror jeg ikke. Vi bliver bare nødt til at presse videre, tror jeg. Ja. Der. Han er lav, han er lav, han er lav. Der er en længere ude. Jeg prøver bare at tage opmærksomheden. Og ammo for den sags skyld. Gældet, kom nu. Der er en mere, samme sted. Ja, har det. Prøv at presse ham. Se om det er noget, ja. Der er ammo herovre. Come on. Sådan der. Jeg får stadig ikke noget ammo til min primary. Fuck, er der? Ah, come on. Hey, far. Sygt ellers der, men Kazoo han er på punktet, så vi spawner på ham. Ja. Så bare holder dig i live. Så chiller i hjørnet. Fedt. Sådan der. Jeg løber med bjørnen over i det andet hus, så vi har spredt lidt ud. Der er fjenden inde i huset. Det er udrens. Nej, der står en ovenpå og kigger ud af vinduet med maskinen der. To mand nedkæmpet. Det var stedtaget. Nice. De løber også ud i derude, hvor vi stås før. Ja, det kan bare spredt det her. Ja, nu kan man kan ikke få det op, tror jeg. Nej, du er dernede. Ah. Jeg prøver at tage dig. Det er et gamble, jeg er død. Hvor er det vigtigt, man. Skal man blive i nærheden af det der, det der punkt, hvor man får ammo med et fly? Eller skal man bare flyve videre, når man er flået igennem? Du skal bare flyve videre. Nej, du skal holde stille derinde. Ej, det er sjovt. Halvanden? Ja, det kan man ikke, men Det skal du ikke sige. Så skal bare sige, watch me. Oh, fuck, det var man ikke. Hold my beer. Okay, jeg prøver lige at lave en lille flanke. De plejer at være ude i det hvide. Der, fuck. Der er flere derovre. Oh, fuck. Ej, de tog os ud der, mand. Ham der, de er mere. Kom så, de er mere. You can do it, you can be mere. Jeg kan godt få jer. Jeg kan se dig. Det er vigtigt. Se, det er det, når man spiller de her spil med en squad, ikke, så kan man virkelig holde hinanden godt i live nu. Det er så fedt, altså det kan jeg rigtig godt lide. Der er virkelig tænkt på, på squad play. Jeg tænker, vi rykker over mod B. Selvom den er faktisk taget, Så er det bare rent. Ja, alene synes jeg, det bliver ret slemt. Man kan godt, men B den er taget, så jeg tænker, vi rykker ned mod F. Det er godt nok en lang run, men nogen må jo gøre det. Fedt spawner og dør. Tap fire, mand. Hvor er det vildt. Altså,
Øj! Puh, der var en der. Åh, han nakkede mig. Vi skal ned mod F bagefter. Det er bare D. Nej. Ober, das Ziel der Soldaten! Nej. Der, jeg er venstre. Nedkæmpet. Åh, hvor er det vildt, man kan tage dem så hurtigt. Jeg får lige liv, før vi rykker. Sådan der. De er teammates, de går nok on track. Nej. Det kan man så ikke løbe over. Nu! Fik du ham? Nej. Har det. Presser ind af. Han er i vest. Vest har det. Lad ham ramme granaten. Han gemmer sig. Prøv at pres. Oh. Han løb venstre om. Okay, kom. Bjørnen, godt gjort. Der er stadig folk på punktet. Ah, hvor er det lækkert, det spil her. Mange FPS gør du? Ikke nok. Hvad, kommer jeg over og hjælper, eller hvad? Ja, jeg er her. Hvor er han henne? Han er til højre. Øst. Få det op. Og det kunne jeg ikke. Du var headshotet. Vi presser mod B. Nej. Når du bliver headshotet, så kan du ikke blive revived. Det synes jeg er meget cool. Så det er både melee og headshots. Så det giver virkelig mening at gå efter headshots i virkeligheden. Altså det gør det også, fordi du slår folk virkelig hurtigt ihjel med headshots i det her spil. Ja. Bjørn, kravle op her. Hvis jeg kunne nakke dem alle sammen i ryggen. Wow, de kom bagfra, bagfra. Jeg ser det. Fik to kills. Genladet. Help me. Jeg kommer. Åh, du larmer ikke, man. Okay, så der var en teammate. Han løber bare lige forbi mig. Kan du hjælpe mig, please? Jeg prøver. Nej. Jeg kommer. Fuck. Duck to the rescue. Vi skal have taget D lige nu. Og lige ved siden af jer. Har det godt reddet, Japs. Tak for den. Ser det samme som mig der? Hvad sker der? Nej, jeg ser ikke noget lige nu. Det var, vi skulle bygge noget defensive, ser jeg egentlig. Nå ja. Hvordan er nu optaget den der fra? T. Jeg bygger lidt. Der er stadig fjender her. Har det. Husk, at hvis du holder 5 inden og har en medkit, så kan du bruge den. Bagfra. Jeg blev nakket. Han gemmer sig bag en ammunitionskasse. Har det. Jeg har teammate derovre, han burde tage sig af. Jeg hjælper Japs op først, han røg fra. Han blev knife. Så skal vi have de andre op. Vi kommer. Jeg tager bjørnen. Der er fjender på punkt. Japs, hvis du bare defender, så skal jeg nok få op. Nice. Er de nede? Sådan der. Jeg ved ikke, om de er nede eller ovenpå. Eventuelt så kan vi bare presse mod B nu. De har B. Ja. Hvor de kommer nok lige om lidt. Ja, der blev vi skudt. Jeg fik ham. Ikke ham bag siloerne dog, en anden. Jeg ser ham på silo. Jeg fik ham på silo. Jamen der er flere, Har det. Wow, jeg blev nakket ovenfra også. Jeg spawner på bjørnen. Åh, er du sindssyg mand, det her spil. Hvis du rammer, så dør de bare. På ingen tid. Bjørn, vi er stadig ikke, vi er færre end dem lige nu, hvilket gør mig lidt bange. Men de kan være helt ude i det store område herovre. De er nede under. De kommer op og stige. Bjørn nakket. Får der flere? Ja, de løber også rundt helt nede. Ja. På stranden. Derovre. Højre side, jeg er nede. Højre side ved, lige præcis, du løber hen, og han fik dig også. Jeg kan med vibe dig, jeg kan ikke gå ud af. Det er vigtigt. Japs, du er lav. Genlader. Okay, men nu får vi den sgu. Det lyder til, at der kommer kampvogn. Lad den komme tæt på, så vi kan bruge dynamitstænger på den. Nej, den kommer bagfra. Altså, hvad er bagfra og forfra? Bagfra er det ned mod vores spawn.
Han fik mig. Ej, jeg rammer kun en gang. Det er ikke så godt. Der er virkelig mange. Der er virkelig mange. Der er 3 plus højst sandsynligt. Pas på, du bliver nok nakket, når du løber op ad det her, Kasu. Ja. Yeah. Det er mig, der nakker. Gør det alligevel. Jeg lever lidt farligt. Åh, jeg er død. Jeg ikke sagde det til dig. Jeg ligger nede ved jorden. Jeg ligger nede ved jorden. Kevin sætter spawn på mig. Holder mig i live. Og der er en af jer nedenunder. Hvem er det? Det er Japs. Er der nogen fra Japs stops? Jeg gør. Har det. Jeg presser punkt. Never expect the duck. Nobody expects the duck. Åh, jeg vil gerne op. Vi tager punkt nu. Oh fuck. Lav. Jeg fik ham. Har det. Åh, der var en til, der var en til. Hvilken side? Venstre, højre? Nej, lige frem. Eller bagfra. Eller... ja. Det her, det er gamble. Come on, gamble. Pay off. Yes, paid off. Jamen, hvor folk de bare sidder og camper, det var da helt uhyggeligt. De sidder nedenunder. Inde i... wow, fucking nej. Ja, det er amazing, ikke? Altså, jo, det... for satan, man. Og det værste, det var, at jeg sad og kiggede på ham i lang tid. Fuck, åh, hvad han kunne bare skyde mig igennem noget røg, ja. Han er stadig dernede. Hvad siger du? Jeg er her. Åh, vildt. Pas på, han er nede igennem røgen dernede. Nede ved ammokassen der, lige præcis. Fik ham. Vildt. Come on, man. Ham der igen. Der er stadig en til. Lige ved siden af. Åh, det der. Jeg fik ham, jeg fik ham, jeg fik ham. Nice. Jeg føler dig så alt. Åh, jeg er lav lige nu. Det er ikke så godt, det her. Åh, kom så. Kasu, kom op. Objective Anton has been lost. Jeg er skudt ned bag. Ja. De er allerede i gang med at tage B derovre. Nej, vi har til min store. De skal nok redde på den. Redde den. Sådan. We are losing objective Bertha. Kampvogn. Modtaget. God melding. Har det en 30? Vil du hvad? B. Okay. Hvor fanden bliver vi rocket? Inde i huset her. Og er du en B1? Jamen jeg købte en V1. Næh. Sådan. Hvordan gør jeg det så? Der står V1-rocket lidt langt. Nej. Med din kikkert, det er han. Okay, jeg forstår det ikke. Der kom bare ikke nogen kikkert frem. Det er det, der var mit problem. Nu kommer der en. Nu er det spændende at se, hvor den... jeg ved ikke, hvad jeg laver. Au. Hvor blev den af? Er den landet ude i vandet, eller? Ja, fuck det. Nu er der brug for noget ammo, eller et eller andet? Jeg bruger for liv. Så kommer der ammo ind her. Hvorfor? Jeg får ikke den der ting frem. Så det er bare, hvor lander den der? Det kommer her, og jeg har nu skudt ned i jorden. Det kunne muligt være andre steder end her. Jeg ved ikke. Det virker ikke så godt, det her, åbenbart. Der er nogen et eller andet sted, der har fået en dejlig supply drop. Ej, det. Bare spawn på os, dude. Der er en fjende på punktet. Og så er der en op, op i nord. Nord er der en. Så må man være længere ude, end der granat. Jeg fik en, og der er en til på mit lig. Han prøvede at revive, så han er død. Jeg kan revives. Jeg tager dig. Hey. Tak for det, Jamst. Pas mod E. Jeg tror lige, jeg laver den der. Der skulle være en ammunitionskasse eller andet sted herovre. Nå, den kan vi så ikke bygge.
GG. Very nice. Very nice. Very nice. Nå, jeg holder. Tak for kampen, sku. Best squad, drenge. Very nice. Som det skal være. Det er godt nok det, vi ser derp ud. Hvor har jeg lige set det der? De der dumme masker der. De der. Oh god. Ja. Du vil ikke være ballhældet med at døbe. Nej, det er rigtigt.